Kan du lige fortælle, hvem du er? Hvad du hedder? Jeg hedder Louis Spartacus Riesmann. Jeg er 25 år og træner hernede i Arte Suave. Jeg er brunbælte i jiu-jitsu og har trænet jiu-jitsu siden 2010. Og de sidste halvandet år, halvandet år, har jeg fokuseret mest på MMA, hvor jeg har 4-0 i amatør-MMA og 1-0 i shootfighting for det. Og skal have min 5. amatør-MMA-kamp til ICE FC, et engelsk MMA-center, der kommer til Danmark den 28. maj, hvor jeg skal ind og gøre det lige så godt som de andre gange. Ved du allerede nu, hvem du skal kæmpe mod, eller det er der måske ikke, det er ikke offentliggjort endnu, eller hvad? Jeg har hørt lidt nogle rygter, men der er ikke noget, der er offentliggjort. Men jeg går ikke så meget op i, faktisk, hvem jeg kæmper mod. Jeg går op i min egen træning, og det, som jeg gerne vil ind og gøre. Så må det bare være synd for dem, der sover på den. Hvordan synes du selv, overgangen var fra at træne primært jiu-jitsu til at begynde at lave MMA og kæmpe MMA? Var det svært, eller hvordan, hvad synes du det? Altså, jeg har haft en stor fordel, kan man sige. Fordi jeg har konkurreret så meget. Og jiu-jitsu er en stor del af MMA, så det har været faktisk rimelig nemt, kan man sige. Altså, selvfølgelig skulle jeg, at var der nogle andre aspekter, og jiu-jitsuen i MMA er lidt anderledes, end når man kæmper konkurrence jiu-jitsu. Men i og med, at man har trænet så meget, og er en del af det kampsports, så har det været egentlig meget nemt. Det kræver hårdt arbejde, og det samme gør jiu-jitsu, så det er den eneste vej frem. Nu når du får sådan den her kamp her til det her stævne, hvordan ændrer dit træningsskema så? Er der noget, du gør markant anderledes, eller altså, træner du mere, eller hvordan er det? Selvfølgelig bliver det intensiveret. Begynder at komme mere på MMA-holdene. Hvor at når det ikke er op til kamp, så træner jeg måske lidt mere specifikt hver for sig, boksning og jiu-jitsu, og altså, jeg elsker stadigvæk jiu-jitsu, så jeg tager nogle perioder indimellem, hvor jeg kun træner jiu-jitsu fokuseret på det. Jeg har lige været nede og kæmpe European Nogi, hvor jeg fik 2 bronzemedaljer. Dog var jeg skadet, men jeg tager lige nogle perioder indimellem, hvor jeg fokuserer på min jiu-jitsu og stadigvæk holder den ved lige og prøver at udvikle mig også. Og så switcher jeg sådan on and off frem og tilbage mellem jiu-jitsu og MMA. Hvad laver du normalt, Louis? Altså udover at træne? Udover at træne? Træning er en stor del af mit liv, så det er det, jeg bruger det meste af mit liv på. Så har jeg en kæreste, som jeg er sammen med, og så læser jeg til pædagog. Og så underviser jeg jiu-jitsu også, og arbejder lidt, har nogle småjobs for at få det til at fungere. Største del af mit liv, det er at foregå på måten. Kan du fortælle lidt om, hvorfor startede? Hvordan kan det være, du startede på at træne brasiliansk jiu-jitsu? Da jeg startede på brasiliansk jiu-jitsu, der var en ung forvirret knægt. Jeg ville egentlig bare lære at slås. Jeg havde trænet lidt japansk jiu-jitsu og troede, jeg var rigtig hård. Så fandt jeg ud af, at der var noget, der hed brasiliansk jiu-jitsu. Jeg mødte min kammerat i skolen, som hele tiden havde blå øjne, der trænede med mag. Og så kom jeg ned og så Arte Suave. Og så kom jeg herned og prøvede lige brasiliansk jiu-jitsu-holdet og blev fuldstændig sad over. Så tænkte jeg bare, fuck. Det her, that's the real fighting. Så blev jeg bare forelsket i kampsporten, ikke? Og blev udviklet og udviklet og fandt ud af, at det er en helt anden verden. Og det gav mig så mange ting. Så blev jeg bare hooked. Så har det bare udviklet sig fra det ene til det andet. Og har rejst verden rundt til konkurrencer. Og kunne have gået i Brasilien for at træne. Og så har det egentlig bare taget det.
Når du skal konkurrere, hvordan er der noget specifikt du gør for ligesom at gøre dig selv mentalt klar? Fordi en ting er at gøre sig fysisk klar, og sådan noget, det er noget helt andet end at være sådan klar mentalt. Ja, altså det mentale i kampsport, det er jo nærmest 90%, når man konkurrerer. Altså man har trænet sindssygt hårdt op og lagt så mange timer i det, men intet kan manifestere sig på måtten og ringen, når man konkurrerer, hvis man ikke har hovedet med. Så det mentale op til, det er en kæmpe stor del af det. Og det er noget, man kun lærer ved at konkurrere. Men jeg prøver at vende alle negative tanker til positive tanker og få en glæde, en lyst. Hele tiden tænke, hvorfor det er, at man gør det. Det er fordi, man godt kan lide det. Og så bare, ja, der sker en masse ting inde i hovedet, som er svært at forklare, men det er ligesom hele tiden at vende nervøsitet til glæde og positivitet og fokusere på at gøre de ting, man har trænet på, og nyde rejsen, nyde at stå på måtten. Er der noget, du vil sige her til sidst? Jeg vil sige, først og fremmest, kom ned i Absuarme, hvis I ikke har været hernede. Kom herned og træn, det bedste sted at være. Og kom ind og se Ice FC den 28. maj på Amager, tror jeg det her. Sundbyhallen, ikke helt sikker. That's it. Perfekt.